Grillen var tændt, og der blev igen langet pølser og fadel over disken på Energipark, da AGF fredag tog imod Vejle Boldklub Kolding i den anden sidste testkamp inden sæsonen for alvor går i gang. Kampen endte med en 2-1-sejr til AGF. Målene blev scoret af den nu skadesfri nordmand Morten Målskred og så altid farlige Peter Gravlund. Efter kampen var træner Peter Sørensen da også godt tilfreds. Jeg synes, det var en fin kamp, hvor ingen var dårlig. Bolden er her. Men hvor nogen også var bedre end andre. Jeg synes, Arthur igen var god. Jeg synes, at vores... Jeg synes i dag, i modsætning til sidst, at vores indskiftninger forstærkede os. Det skal de også. Det betyder ikke, at dem, der kommer ind, er bedre end dem, der startede inden. Men det betyder, at der var en anden tilgang til det. Der var en anden gejst. Det kan der være flere forklaringer på, men det var der. Det bør være sådan, at man skifter ind, så forstærker man sig sådan, at det, man ender med, er bedre end det, man starter med. Og sådan var det også i dag. Men der er jo også bare arbejde, der ikke er inde. Midtbanespilleren Kasper Slot fik 45 minutter i benene, og han kan se forbedringer i AGF-spil siden kampen i Sverige mod Göteborg. Kasper, I vinder 2-1 i dag over Vejle. Hvor synes du, I har lagt på i forhold til kampen i Göteborg for et par dage siden? Det er svært at sige. Jeg synes, vi spiller dårligt i Göteborg. Altså, jeg ved ikke, hvad det skyldes. Det hang vi slet ikke sammen i kæderne, og vores spil fungerede egentlig okay, synes jeg, til dels i første halvleg, men vi lavede mange fejl, og så fik de mange omstillinger og havde mange chancer. Så det synes jeg, vi fik rettet op på i dag, selvom vi stadig havde nogle muligheder. Så jeg synes stadig, der er en del arbejde med, men det var stadig klart bedre end sidst. Kan du godt mærke, at I er lidt længere fremme end Vejle i jeres forberedelser til Superligaen? Jeg synes godt, man kan se det i anden halvleg i hvert fald, der ser de noget træt ud. Vi kan selvfølgelig stadig også skifte mange, men vi har trods alt lige haft måske en uge, halvanden mere i benene, så jeg tror måske også, det spiller noget. Hvad er det sidste, I mangler inden Superliga starter, inden Europa League-kampen? Jeg synes stadig, vi mangler noget i vores spil, altså i forhold til at kunne spille bedre med bolden, og have lidt mere ro, når vi kommer foran, og også bare generelt have bolden noget mere og spille den op, så det må vi se, om vi kan blive bedre til.